Hej og velkommen i mit cellostudie. Når man nu er i karantæne, så er det vigtigt, at man har et rigtig hyggeligt sted at sidde og spille cello. Og nu vil jeg bare lige vise, hvordan jeg har indrettet mig herhjemme. Så, jeg har fundet en god krog, hvor der er plads til, at jeg kan have min cello og min stol stående. Og I kan se, at jeg har sådan en stol her, hvor man kan skrue på benene, sådan at den bliver længere eller kortere, så den passer rigtig godt til en. Så det gælder om at finde en stol, der er rigtig god til en, så man sidder godt. Så har jeg min cellohund liggende. Så har jeg mit nodestativ. Nodestativ, som kan indstilles i højden, så det også passer. Og hvis nu man skal have rigtig mange noder stående, så kan man lige folde dem her ud. Så har jeg lidt nodepapir og nogle blyanter liggende. Det er altså godt at have en blyant, hvis nu man skal skrive nogle ting ind i sin node, hvis nu der er et eller andet, man lige skal huske. Og så har jeg min cellokasse stående herovre. Det er sådan en smart en, der også kan stå op, hvor man så spænder celloen fast. Og her i den her lomme, der har jeg min harpix. Harpix, det putter jeg næsten på hver eneste dag, men det kommer an på, hvor meget man spiller. Og så har jeg lidt ekstra, en ekstra blyant og nogle ekstra strenge. Og jeg har også en ekstra bue. Og så har jeg op bagved her, har jeg mine LP'er. Hvis I ikke ved, hvad det er, så kan jeres forældre fortælle det. Og, det er jo nogle super flotte billeder, der er på. Og her har vi for eksempel Jacqueline Dupré, en meget kendt cellist. Her er en cello, som jeg selv har tegnet engang. Og her har vi Pablo Casals. Her har vi nogle brasilianske jazzmusikere. Og jeg synes, det er hyggeligt at have sådan nogle billeder hængende. Så bliver man lidt inspireret til at spille cello. Så det er sådan, jeg har indrettet mig herhjemme. Og nede i kommentarerne på den her video, så vil jeg lige skrive nogle idéer til, hvad man kan gå hjem og lytte på, hvis nu man er interesseret i at høre nogle rigtig dygtige cellister spille. Så tag og tjek det ud, og så se og find jer et rigtig godt og hyggeligt cellohjørne hjemme hos jer selv.